det skal jeg helst ikke med på filmen. Og de må godt, men ikke mit. Jeg ryger kun, når jeg er sammen med far. Ellers så ryger jeg ikke. Stort set ikke. Men nu får han mig til at ryge. Ej, jeg synes også, det er flot, far. Du har ikke røget overhovedet før nu. Nej. Det er jo lidt imponerende. Mm-hmm. Det er jeg stolt over. At du kunne holde det så længe. Og stille, hør. Nå, ja. Jamen, vinden er da fuldstændig lagt sig. Ja, den har lagt sig, ja. Og så er der jo også... Ja, der er en lille smule deroppe. Og der er selvfølgelig også altid mere læ her i Ramløse, på grund af de store træer. Okay? Ja. Hvad siger du? Vi har fået handlet godt ind. Ja, det har I da, bestemt. Og vi skal have pizza i aften. Nå. Og vi handler ind, så kan du ikke Tak. lide det? Kan du ikke lide det, far? Pizza, jo. Jeg kan lide alt. Jeg kan også navnlig lide sukker i min te. Nå ja, og ved du hvad, det tror jeg faktisk ikke, der er. Nå. Det henter jeg. Nej, men der er honning. Ja. Prøv lige på Ej, det. det Det er meget bedre med honning. Er det? Ja, det kan jeg godt lide. Det foretrækker jeg det. Men det kan også godt være, der er... Er der en lakagehonning, eller er der noget andet honning? Der var 3 forskellige. Nej, det var ikke honning. Hvad så er det, der var? Det er der mor, er det ikke det? Det er Karen. Er det Karen? Nej, jeg ved det ikke, må lige se. Men det er der Ramløse. Det er jo tydeligt at se. Jeg troede, det var noget, der var forkert i. Er det Nobby, eller er det Det kunne Kamik? også være andre steder, ja. Der findes jo andre træhuse i Danmark end Ramløse. Med det birketræ der, og med den der... Far, Er det Nobby eller Kamik? det er oppe. Det er Nobby. Men det billede der, det med koen der, det kan vi ikke lige se, hvor fanden det er henne. Ja, det er oppe af husene. Ja, er det ikke det? Jo, det er det jo helt klart. Huset er der jo. Ja, men altså, Katrine mener, der kan Men findes... at der er en kalv her, det kan jeg ikke huske. Ja, det er jo det. Der er også for mig en gåde, og der kan der Men jo... det ser sød ud. Ja. En lille jersikalv. Mit fulde navn? Ja. Ja, altså nu hedder jeg ikke andet end Georg Kunwald. Men jeg er døbt med 6 fornavne. Jeg er jo født i Ungarn, og der blev jeg døbt Jörg, Jøse, Otto, Antal, Paul. Og det var fordi forskellige af min families medlemmer og deres venner, der skulle ligesom mindes igennem de navne, som vi fik. Men jeg har skilt mig af med alt det der. Jeg synes, det var noget pjat. Hvad skulle man have 6 navne for? Så jeg har fraskrevet mig. Endda kostede det mig en del penge at blive fri for at have alle mine navne. Så i mit pas og hvor som helst nu, der så kun Georg Kunwald. Og det er mit navn. Min far hed Cæsar. Han var et dejligt menneske for det første. Han var maler, og i sit hjemland i Ungarn en højt estimeret maler, som havde gode priser på sine malerier og så videre. Men der var ikke så mange, der havde råd til at købe billeder. Så vi havde tit sådan lidt, havde det lidt knebent økonomisk hjemme. Men når så far havde fået solgt et billede, så var der pludselig igen penge på kontoen.
mit studie, min profession, det kommer her i Ramløse hos Møls, der bor både der på den anden side af åen, hvor de på grund havde en lille forhøjning, som Ulrik havde en mening om, at det var en af sandflugt dækket gravhøj. Og den gravede han og Felix ud, og det synes jeg var mægtig spændende. Så det gav mig ligesom lyst til arkeologien. Og da jeg startede på studiet, det foregik på Nationalmuseet i Oldtidsafdelingen, og det blev mit andet hjem. Jeg opholdt mig nok største delen af døgnet på museet i biblioteket. Jeg var ikke særlig god som bolig arkeolog, men med hænderne teknisk, der var jeg, tror jeg, det ved jeg, at jeg var faktisk en fremgangsarkeolog. Men Joey, jeg har skrevet et årstal ned, og det er 1948. 1948? Ja. Jeg tror, det er det år, hvor jeg bliver gift. Ja. Ja. Kan du fortælle mig historien om det? Ja. Der er lidt skæg, som vi hørte jo i går. Ritas fortælling, hvor Jærk interviewer hende. Og der fortæller hun, at hun hørte om en flot arkeolog, der gravede på Oldtidsvand. Hun boede hos sin... i virkeligheden var det hendes fætter, højstrætsopfører Eivind Møller. Men da han var, jeg ved ikke hvor meget, 30-40 år ældre end hun, så har hun altid kaldt ham og hans kone for onkel Eivind og tante Esther. Og hos dem boede hun, og hun ville jo meget gerne ned og se den flotte unge arkeolog, men hun fik ikke altid gjort den første dag, det hun havde sat sig for. Så det er faktisk på den aller sidste dag af hendes ferie heroppe, der måtte hun jo lige ned og se ham. Og det tændte sådan lidt på begge sider, og da vi så hinanden der og snakkede sammen. Og hun var jo som sagt i familie med Eivind Møller, som jeg også kendte, så på den måde havde vi der noget at snakke om. Men kan du huske, hvordan du så hende sådan i detaljer? Vi vil have nogle detaljer, Joey. Om jeg kan huske nogle detaljer om, ja. Om Rita? Ja, du står derude og graver. Og hvad sker der så? Ja, så kommer vi havde vel op imod 100 besøgende om dagen ved den udgravning. Alle der op fra Tibirke Bakker, de skulle dann på et eller andet tidspunkt ned og se der. Jeg har blandt andet et billede, hvor hele Niels Bohrs familie er på vej ned ad bakken for at se på udgravningen. Og jeg har nogle andre billeder, hvor Jonas V. Jensen og hans kone er ned og kigge. Så der var mange både kendte og ukendte personer, der besøgte den udgravning. Så at Rita kom der, det var vel ikke noget sådan særligt, men jeg har aldrig været glad for piger, og Rita var ikke uvillig til at være en god veninde. Og så boede hun dejligt tæt på Christianiagade, hvor jeg boede. Hun boede i Stockholmsgade, som går ligesom næsten i forlængelse af Christianiagade på den anden side af Østerbrogade. Og der boede hun i sådan en klublejlighed, som det hed. Og der besøgte jeg hende tit. Og det var tit ved 7-tiden om morgenen, at jeg tog hjem, og så skulle jeg jo liste og låse porten meget stille op og lukke igen og liste mig i seng, så alle troede, at jeg havde sovet.
i min seng hele natten, og det havde jeg nu altså ikke. Og så sådan småkærestede vi i, jeg ved ikke hvor lang tid, uden at det blev det meget mere. Og en dag, der var Rita sådan lidt vemodig og trist i hu. Jeg kan huske, at vi gik i Stockholmsgade og var tæt på Østerbrogade, da hun sagde, at hun synes, at det her har jo ikke nogen fremtid med os, så hun synes, at vi skulle holde op med at komme sammen. Og jeg synes jo, det var en frygtelig tanke, at jeg, som havde det så rart hver nat, at det skulle pludselig holde op. Så sagde jeg, jamen hvad mener du med fremtid? Vi kan jo da bare gifte os. Ja, det vil jo selvfølgelig være noget helt andet, hvis vi går der. Og det gjorde vi så. Og i øvrigt, og det var i 48, men allerede i 47, der havde jeg gjort hende gravid. Og det var jo ikke så godt. Man var ikke særlig liberal over på den slags ting. Om det var så det, der på en eller anden måde beskadigede Ritas livmor, eller hvad det nu var. Men vi fik 6 andre børn, som hun aborterede. Så, nej, 5 andre. Altså den første, og så de 5, så der var 6 i forvejen. Men hver gang holdt hun lidt længere. Var det lidt længere før hun aborterede. Og så var der en læge, der sagde til hende, at hvis hun lå i sengen under en stor del af graviditeten, jeg tror det var 5 måneder, så skulle det nok gå. Og det gjorde hun. Lå her på, var det Frederiksværk Hospital, ja. Og der lå hun så jeg tror det var i 5 måneder. Og så en dag, så sagde lægen, at nu troede han, at nu var den hjemme. Så nu måtte hun godt gå ud af sengen og gå en lille tur, så hun ikke bliver alt for afkræftet. Og samme dag, eller dagen efter, eller 2 dage efter, der kom så Jark. Hvad der skete efter Jark? Ja. Rita havde jo svært været. Jeg havde indtryk af, at bare hun så mine underbukser, så blev hun gravid. Og det var altså ikke særlig længe efter, så var hun gravid igen. Og så fik vi Peter. Og hvor langt er der imellem jer? Ja, der er ikke mere end et år. Og der er et år cirka, ja. Og 4. Så det var lidt tæt på at have et barn på 1 år, og så skulle starte med en baby også. Men lad mig sige med fælles hjælp. Jeg ved ikke, hvor meget hjælp jeg var til, men det lyder i hvert fald godt. At med fælles hjælp, så fik vi da klare os igennem. Så det blev der et par meget gode sønner. Og så kom der sådan en efternøller en del år efter. Jeg har haft et let og godt liv. Det er der ingen tvivl om. Sådan, far, så er der kaffe. Må du tak. Hold op med dit sms. Nej. Og det bliver færdig. Ja.
Skal jeg hente kaffen op til dig, far? Hvis du er ved at være klar. Det må du da godt. Jeg synes, det er varmt. Er du ved at være færdig med den? Jeg har skrevet kærlig hilsen, men jeg skal lige skrive jury. Og der skal jeg lige ned i næste linje. Men du har sendt det, eller hvad? Hun er i gang med at optage en film om Ramløse, og ikke mindst om mig. Hun har nu over 10 timers optagelse. Det er ret irriterende hele tiden at blive fulgt og spurgt, men det bliver nok ret sjovt at se filmen. Det tror jeg ikke betyder så meget om den. Jeg tror ikke, det betyder så meget, om du holder den op i luften. Nå, det gør det måske ikke, men det gør jeg nu altid. Ja. Det er godt, far.